Over 800 løbere var mødt op til start til den 15. udgave af North Sea Beach Marathon. Da starten gik på Sydstranden i Hvide Sande, var humøret højt, og der blev løbet stærkt helt fra starten. Som noget nyt i år skulle løberne efter at have rundet 21 km mærket i Nymindegab samme vej retur igen. Beslutningen om at placere både start og mål i Hvide Sande var populær ved både løbere og publikum, og der var dagen igennem rigtig god stemning på stranden.